525? 525. Yeah. Men så er det sjovt, at det er gode til manden med præs. Han er ikke også på kaste. Der, hvad hedder det? Derfor har bileren hørt det, som om de har tjekket. Så bileren brænder et kort, og viser firen op på konstruktøren. Så går de hen derhen og flormanden. Så blander de kortene, giver en ny glimmer, og så den fire, der har taget tøren, det har jeg aldrig må man godt tage sin tøj, hvis man har det varmt? Den bliver en anden. Hvad? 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 Hvad?